Hej alle og velkommen til vores podcast om at lære dansk. Jeg er Mikkel. Og jeg er Sofie. Dejligt, at du lytter med i dag. I dag handler det om et spørgsmål, som mange af jer har. Hvordan kan du tænke på dansk uden først at oversætte i hovedet? Hvis du ikke vil oversætte hvert ord længere, er du det rette sted. I denne episode viser vi dig, hvordan du tænker direkte på dansk. Vi giver dig nemme tips til hverdagen i dag. Til sidst øver vi korte sætninger sammen. Bliv derfor til slutningen. Og før vi starter, husk, hvis episoden hjælper dig, giv gerne et like og abonner. Så kan du lære lidt bedre dansk hver dag. Mange kender følelsen. Du forstår dansk, men du kan ikke tale. Og det er helt normalt. For at tale dansk skal du begynde at tænke på dansk. At tænke på dansk sker ikke automatisk. Det er en færdighed, man træner trin for trin. Med den rigtige metode og med tålmodighed kan alle lære det. I dag deler vi praktiske idéer, der virkelig hjælper. Og først vil vi sige noget meget vigtigt. Det har intet med intelligens eller talent at gøre. Præcis. Det er ikke et personligt problem, men et metodeproblem. Mange lærer dansk ved at oversætte alt ord for ord fra deres sprog. Det gør talen langsom og ofte frustrerende. At tænke direkte på dansk er muligt for alle. Og vi starter med en enkel, men vigtig idé. At tænke på dansk betyder ikke perfekte sætninger i hovedet. Det betyder at tænke i simple idéer. Børn lærer også et sprog uden kompliceret grammatik. De tænker på enkle ting som, jeg vil have vand, jeg er træt. Det kan jeg lide. Præcis sådan kan du også lære dansk. Nu kommer vores første meget nyttige teknik. Brug dansk til at beskrive din hverdag. Du behøver ikke altid tale med andre. Du kan også tale stille med dig selv. For eksempel derhjemme, jeg er i køkkenet, jeg er sulten, jeg går og spiser. Det er simple sætninger, men de er meget effektive. Denne teknik er vigtig, fordi den forbinder dansk med dit virkelige liv. Du lærer ikke ord uden sammenhæng. Du bruger dansk til at beskrive, hvad du ser og gør. Sådan opstår naturlige forbindelser i hovedet. Og med tiden føles dansk mere og mere bekendt. Vær ikke bange for at gentage de samme sætninger ofte. Gentagelse er ikke dårligt, den er nødvendig. Hjernen lærer gennem gentagelse. Hvis du tænker eller siger lignende sætninger hver dag, bliver de i hovedet automatisk. Uden stress og uden pres. En anden meget vigtig ting er at acceptere fejl. Mange tænker ikke på dansk, fordi de er bange for fejl, nogle gange endda i deres egne tanker. Men det er helt normalt at lave fejl, når man lærer. Du behøver ikke tale perfekt for at tænke på dansk. Det handler ikke om at imponere andre. Det handler om at udtrykke dine tanker. Netop derfor er afslapning vigtig under læring. Stress blokerer læring. Når du er rolig, så flyder sproget bedre. Hvis du har en tanke på dansk, der ikke er helt korrekt, er det okay. Din hjerne øver lige nu, og det er det vigtigste. Nu kommer vi til en anden meget nyttig teknik. Teknikken hedder styret tænkning. Her bruger du simple sætningsstartere, som du gentager hver dag. For eksempel kan du tænke, i dag føler jeg mig træt. Eller du tænker, nu er jeg hjemme. Eller du siger til dig selv, jeg har brug for en pause. Disse faste mønstre hjælper dig med at tænke direkte på dansk. De fungerer som værktøjer, du kan bruge igen og igen. Du skal ikke finde på en ny sætning hver gang. Du tager en kendt struktur og tilpasser den til din situation. Så kan din hjerne trin for trin tænke automatisk på dansk. Et andet vigtigt punkt er tempoet. Du behøver ikke tænke hurtigt. Det er helt i orden at tænke langsomt på dansk. Med tiden bliver du automatisk hurtigere. Det er vigtigt, at du øver regelmæssigt. 5 eller 10 minutter hver dag er bedre end en lang øvelse kun 1 gang om måneden. Præcis. Regelmæssighed er meget vigtig.
Derfor siger vi det igen. Hvis denne podcast hjælper dig, giv gerne et like og abonner. At lære dansk er en proces. Og vi følger dig på den her vej. Nu taler vi om en meget typisk fejl. Mange tror, de skal lære mange ord, før de kan tænke på dansk. Men det er ikke rigtigt. Du kan tænke på dansk med et enkelt ordforråd. Ofte er de mest brugte ord de vigtigste. Det er bedre at kende få ord godt end mange ord overfladisk. Med få, men vigtige ord kan du udtrykke mange tanker. Især med meget brugte verber. For eksempel verberne være, have, gå og lave. Hvis du bruger disse verber hver dag, bliver dit dansk lidt bedre for hver dag. Det er også meget vigtigt at lytte til dansk hver dag. At lytte hjælper hjernen med at vende sig til sprogets rytme og melodi. Du behøver ikke forstå alt. Det er nok, at du bare lytter. Podcasts, videoer eller simple samtaler er rigtig gode til det. At lytte uden pres er en meget god metode til at lære at tænke på dansk. Og her vil vi sige noget vigtigt. Oversæt ikke hvert ord, du hører. Hvis du ikke forstår et ord, lyt alligevel videre. Ofte forstår man meningen senere gennem sammenhængen. Hjernen er klog, men den har brug for tid og tillid. En anden meget god teknik er at tænke i billeder og ikke i ord. Når du hører ordet kaffe, tænk ikke på oversættelsen. Tænk på en kop kaffe. Så forbinder dansk sig direkte med en idé og ikke med dit modersmål. Denne teknik er meget effektiv. Det er som at bygge en ny forbindelse i hjernen. Dansk forbinder sig direkte med billeder og betydninger. Ikke med oversættelse og så med betydning. Jo flere billeder du bruger, jo mere naturligt føles din tænkning på dansk. Her vil vi minde dig om noget vigtigt. Du behøver ikke gøre alt perfekt fra dag 1. At tænke på dansk er en proces, der tager tid. En dag opdager du pludselig, at du tænker en sætning uden at oversætte. Det er en meget stor succes. Glæd dig over disse små øjeblikke. De viser, at du gør ægte fremskridt. I den næste del taler vi mere præcist om praktiske teknikker til hverdagen. Også til dage, hvor du har lidt tid. For at tænke på dansk gør man ikke kun under lektioner. Du kan bygge det let ind i din hverdag. For eksempel når du går tur, laver mad eller venter på bussen. Netop i disse øjeblikke begynder dansk at føles naturligt. Som en del af dig. Og der findes mange flere idéer og strategier, der kan hjælpe dig. Som vi allerede har sagt, kan dansk blive en naturlig del af din hverdag. Du behøver ikke altid at sidde med en bog. Små øjeblikke i løbet af dagen er nok til at træne din tænkning. For eksempel når du går på gaden. Du kan da tænke, jeg går nu, jeg ser mennesker, i dag er det varmt. Det er meget enkle tanker. Men de er meget effektive. Ja, præcis. Og det er noget, som mange lærerne ikke gør. Mange venter på det perfekte øjeblik til at lære. Men dette perfekte øjeblik kommer ofte ikke. At tænke på dansk i løbet af dagen er ægte praksis. Det er ikke klassisk læring med bog og blyant. Det er den aktive brug af sproget. Og netop det behøver vi for at tænke på dansk uden stress. Nu taler vi om en meget stærk teknik. Den hedder tankeblokke. Ideen er enkel. Du tænker ikke ord for ord, men i små grupper af ord. For eksempel tænker du ikke, jeg går nu og spiser. Du tænker direkte, jeg går og spise. Det gør din tænkning mere flydende og naturlig. Dansk fungerer meget ofte med sådanne faste ordgrupper. For eksempel sætninger som, jeg kan lide, jeg skal, jeg vil lære, eller det er vigtigt. Disse strukturer hører du hver dag. Når din hjerne genkender disse tankeblokke, behøver du ikke længere oversætte. Du begynder at tænke direkte på dansk. Derfor er det så vigtigt at høre disse sætninger ofte. Når du hører en sætning ofte, gemmer din hjerne den som en enhed.
Netop derfor anbefaler vi at lytte regelmæssigt til podcasts som denne. Du lærer ikke kun enkelte ord. Du lærer ægte strukturer, som folk bruger i hverdagen. Og hvis denne podcast hjælper dig, så giv den gerne et like og abonner på kanalen. Så støtter du vores arbejde og går ikke glip af nye episoder. En anden meget nyttig teknik er at stille spørgsmål i hovedet. For eksempel, hvad laver jeg lige nu? Eller, hvad vil jeg spise? Eller, hvordan har jeg det i dag? Du behøver ikke svare på disse spørgsmål med lange sætninger. Et kort ord eller en enkel sætning er nok. Spørgsmål aktiverer din hjerne. Du lytter ikke bare, du tænker aktivt med. Når du så svarer på dansk, tænker du virkelig på dansk. For eksempel med sætninger som, jeg har det godt, eller jeg er sulten. Det er ægte fremskridt. Mange tror, man skal tænke på dansk hele tiden. Det er ikke realistisk i starten. Vigtigt er at starte med korte øjeblikke. 1 minut, 2 minutter eller 5 minutter er nok. Med tiden bliver disse øjeblikke længere. Sådan vokser din tænkning på dansk trin for trin. Og sammenlign dig venligst ikke med andre lærerne. Hver person lærer i sit eget tempo. Nogle har brug for mere tid, andre mindre. Det er helt i orden. Vigtigt er ikke hastigheden, men regelmæssigheden. At tænke lidt på dansk hver dag er bedre end ikke at øve. Nu taler vi om noget meget vigtigt, den indre stemme. Alle mennesker har en stemme i hovedet. Denne stemme taler normalt på modersmålet. Målet er at bruge denne indre stemme mere og mere på dansk. Det behøver ikke straks at være helt på dansk. Du kan også starte med små dele. For eksempel tænker du delvist på dit sprog og bruger allerede et dansk ord. Det er ikke en fejl, men et skridt frem. Med tiden forsvinder denne blanding af sig selv. Dansk får mere og mere plads i dit hoved. Det kaldes en naturlig overgang. Kæmp ikke imod dine tanker. Styr dem roligt og tålmodigt. Hvis du tvinger dig, opstår stress. Og stress blokerer læring. Nu kommer endnu et meget vigtigt punkt. Tal også dansk højt, selv når du er alene. At tale højt aktiverer hjernen anderledes end kun at tænke. Tænkning og tale er ikke det samme. Når du siger enkle sætninger højt, bliver din tænkning hurtigere. Du kan for eksempel sige, jeg lærer dansk lige nu. Eller, denne podcast er interessant. Eller, jeg vil forbedre mit dansk. Du behøver ikke en perfekt accent til det. Vigtigt er, at du bruger sproget. Og husk, ingen bedømmer dig. Du øver for dig selv. Frygt for fejl er en af de største blokeringer. Her er der ingen fejl. Der er kun øvelse. Et andet vigtigt punkt er at reducere oversættelsen i hovedet. Når du hører et dansk ord, prøv ikke at oversætte med det samme. Tag ordet, som det er. Med tiden der kommer betydningen automatisk. For eksempel med ordet i morgen. Tænk ikke på ordet på dit sprog. Tænk på dagen efter i dag. Måske på et billede eller en følelse. Det er at tænke på dansk. Nu taler vi om rutiner. Rutiner er meget gode til at tænke på dansk. De gentager sig hver dag. Du kan have faste sætninger til morgen, arbejde og aften. Om morgenen kan du tænke, jeg står op, jeg gør mig klar, jeg drikker kaffe. Om aftenen kan du tænke, jeg er træt, jeg går i seng. I morgen arbejder jeg. Disse sætninger gentager sig. Og de bliver i hovedet. Når de bliver automatiske, behøver du ikke tænke mere over dem. De kommer helt af sig selv. Det er øjeblikket, hvor dansk føles naturligt. Et andet vigtigt punkt er at acceptere stilhed. Nogle gange ved du ikke, hvad du skal tænke på dansk. Det er helt i orden. Tving dig ikke. Hjernen har brug for pauser. Læring sker også i ro. Søvn, afslapning og glæde ved sproget hører med. At lære dansk behøver ikke være en kamp. Det kan være noget behageligt.
Til sidst minder vi dig igen om at abonnere og slå notifikationer til, Så kan du gå denne vej sammen med os trin for trin. uden pres og med metoder, der virkelig hjælper. I næste del taler vi om, hvordan følelser og oplevelser hjælper dig med at tænke på dansk. Når du forbinder sprog med følelser, lærer din hjerne meget stærkere. Dansk er da ikke kun et skolefag. Det bliver en del af dig. Det forklarer vi snart med klare og enkle eksempler. Trin for trin. Som vi allerede har sagt, spiller følelser en meget vigtig rolle i læring. Når du forbinder dansk med dine egne følelser, bliver sproget mere ægte og lettere at huske. Det er noget andet kun at lære et ord fra en liste. Når du bruger ordet til at udtrykke en følelse, virker det bedre. Præcis. Hvis du er glad, så kan du tænke, jeg er tilfreds. Jeg har det godt i dag. Og Mariam, hvis du er træt, kan du tænke, jeg er træt. Jeg har brug for en pause. Det er ikke bare ord. Det er rigtige øjeblikke fra dit liv. Når du bruger dansk til at tænke over dit liv, forstår hjernen, at sproget er nyttigt. Dansk er så ikke længere kun et skolefag. Det bliver et værktøj til at tænke og føle. Det ændrer tydeligt den måde, du lærer på. Nu vil vi anbefale noget meget enkelt, men meget effektivt. Den mentale dagbog på dansk. Du behøver ikke skrive noget ned for det. Sidst på dagen kan du bare tænke på 3 ting, du har gjort. For eksempel, i dag har jeg arbejdet. I dag har jeg lært dansk. I dag har jeg talt med en ven. Denne øvelse er meget god, fordi du naturligt tænker på fortid og nutid. Du behøver ikke komplicerede tider til det. Brug bare det, du allerede kan. Med tiden vender din hjerne sig til at tænke på dansk i forskellige øjeblikke. Det er også meget vigtigt at bruge dansk, når du har negative følelser. Hvis du er nervøs, kan du tænke, jeg er nervøs. Jeg føler mig ikke rolig. Hvis du er frustreret, så kan du tænke, jeg er frustreret, men jeg lærer videre. Sprog er ikke kun til gode øjeblikke. Det er til hele livet. Hvis du bruger dansk også i svære øjeblikke, bliver det en del af dig. En anden hjælpsom teknik er at tale højt med dig selv. Du kan gøre det foran spejlet. Det føles måske mærkeligt i starten, men det virker meget godt. Du kan sige enkle sætninger. For eksempel, hej, hvordan har du det i dag? Eller, i dag øver du dansk. Eller, du klarer det godt. Når du hører dig selv tale dansk, vokser dit selvværd. Selvtillid er meget vigtigt for at tænke på dansk uden frygt. Din udtale behøver ikke være perfekt. Vigtigt er, at du udtrykker dig. Husk, ingen bedømmer dig. Du øver for dig selv. Frygt for fejl er en af de største fjender ved læring. Her er der ingen fejl. Der er kun øvelse. Nu taler vi om historier. Hjernen elsker historier. Du kan bygge små historier i hovedet. De behøver ikke være lange. For eksempel, en person går ned ad gaden. Hun er sulten. Hun går ind på en café. Sådanne små historier hjælper din hjerne med at tænke i forløb. Ikke kun i enkelte ord. Det er meget vigtigt for flydende tænkning. 3 eller 4 sætninger er helt nok. Du kan bruge din fantasi. Historierne behøver ikke være ægte. De kan være simple, sjove eller lidt mærkelige. Vigtigt er kun, at dit hoved bruger dansk. Et andet vigtigt punkt er at acceptere svære dage. Der findes dage, hvor dansk føles let. Og der findes dage, hvor alt virker tungt. Det er helt normalt. Det betyder ikke, at du bliver dårligere. Fremskridt går ikke i en lige linje. Der er skridt frem og små pauser. Vigtigt er, at du ikke stopper. Selv på svære dage er det nok at lytte kort til dansk eller tænke én sætning. Nu vil vi minde dig om noget vigtigt. Du behøver ikke tænke på dansk hele dagen for at blive bedre. Også små, gode øjeblikke gør med tiden en stor forskel. Derfor er det så vigtigt at have et positivt forhold til sproget.
Se ikke dansk som en pligt. Se det som et værktøj. En mulighed for at udtrykke dig, forstå andre og lære nye kulturer. Det hjælper os meget at forbinde dansk med ting, du kan lide. Hvis du elsker at lave mad, så tænk på dansk, mens du laver mad. Hvis du elsker at gå ture, beskriv i tankerne, hvad du ser. Så bliver dansk en del af din hverdag. Det er ikke længere øvelse, men erfaring. Det hjælper meget at tænke på dansk uden anstrengelse. En anden enkel, men stærk teknik er at ændre små tankevaner. Når du kigger på klokken, kan du tænke, klokken er 3. Det er tidligt. Det er sent. Eller når du ser vejret, kan du tænke, det er koldt, det er varmt, himlen er grå. Det er korte sætninger. Men de træner din tænkning hver dag. Og husk altid, tålmodighed er meget vigtig. Sæt dig ikke urealistiske mål. Du behøver ikke tænke som en indfødt. Du skal kunne tænke klart og praktisk. Hvis denne podcast hjælper dig, så giv den et like og abonner. Det hjælper os med at lave flere materialer til danskstuderende. I næste episode samler vi alle disse teknikker. Vi taler om, hvordan du holder denne tænkning på lang sigt. Uden pres og uden stress. At tænke på dansk er ikke et trick, Det er en vane. og vaner skabes trin for trin. Vigtigt er ikke perfektion. Vigtigt er kontinuitet. Mange starter meget motiveret og mister så energien. Det sker, når man vil se resultater for hurtigt. Hjernen har brug for tid. At tænke på dansk er som muskeltræning. At hvis du øver lidt hver dag, bliver musklen stærkere. Derfor anbefaler vi et meget enkelt system. For eksempel at tænke på dansk 5 minutter hver dag. 5 minutter er muligt og realistisk. Disse 5 minutter kan være morgen, aften eller på farten. Du behøver ikke et særligt sted. Du behøver kun en bevidst beslutning. Et andet vigtigt punkt er at se dine fremskridt rigtigt. Fremskridt viser sig ofte først i hovedet. En dag mærker du, at en sætning bare er der. Uden oversættelse. Det er et stort skridt. Selv hvis det kun er en lille sætning. Disse øjeblikke viser, at din hjerne ændrer sig. Selv hvis du ikke mærker det dagligt, fortsætter processen. Vær tålmodig med dig selv. Der er dage med lidt energi. På disse dage er det okay at gøre mindre. Selv bare at lytte er læring. Lær at være venlig mod dig selv. Sproglæring er menneskeligt. Følelser, motivation og energi skifter. Det er normalt. For at blive ved på lang sigt er glæde meget vigtig. Hvis du kun tænker på målet, bliver du frustreret. Hvis du nyder vejen, bliver dansk en del af dit liv. Glæd dig over små succeser. For eksempel når du forstår en sætning i en serie. Eller når du genkender et ord i en sang. Eller når du har en enkelt tanke på dansk. Det er ægte succeser. Det hjælper også meget at omgive dig med dansk. Sæt din telefon på dansk. Følg danske konti. Lyt til dansk musik. Så bliver dansk velkendt. Og når noget er velkendt, tænker man lettere i det. Til sidst vil vi sige noget vigtigt. Du behøver ikke erstatte dit modersmål. Dansk er ikke en fjende til dit sprog. Det er en ekstra færdighed. Med tiden får dansk sin egen plads i dit hoved. Og det er noget meget stærkt. Før vi slutter, minder vi dig igen om at abonnere på kanalen. Og at slå notifikationer til. Så går du ikke glip af nye afsnit. Vi taler videre om praktiske metoder, ægte ordforråd og nemme måder at blive bedre til dansk. Til sidst vil vi sige dig noget helt klart. Du kan tænke på dansk. Din alder, dit niveau eller din erfaring betyder ikke noget. Med øvelse, tålmodighed og gode metoder er det muligt. Stol på processen. Brug dansk lidt hver dag. Vær venlig mod dig selv. Og husk, hver lille tanke på dansk tæller. Mange tak, fordi du lyttede i dag. Vi håber, denne episode har hjulpet og motiveret dig. Vi ses i næste episode. Vi ses snart, og fortsat held og lykke med at lære dansk.